Ja, så er vi klar til Kasper og Martin. 16, 11 og 1209. 1209 i den gamle Opel Kadett. Kære venner, husk nu at få noget at drikke, noget at spise, noget at drikke, fordi det er rart, fordi det er sundt, fordi det er godt med solen, der skinner. Måske en lille klat creme på næsen. Fartfest er på Valget Flyvestationen ved Danmarks Lufthavn 2013. Kasper Johansen 1529, Martin Svendsen 1170 til Martin Svendsen.